Der er en fun fact om Mark, og det var, at jeg troede, han går ind i fængsel på en af vores Madrid-ture for mord på en træner. Da vi trænede, og vi trænede overhead, og Mark har fået videre Juan Mar, som ligesom er head coach på Diagonal, at han skulle have sin forberedelse ret lukket med battet ind over her. Og der er så en anden træner, der fortæller ham, ej, han synes altså, at han skal åbne på det her. Og han ved så ikke, at Juan Mar har fortalt Mark, at han skal lukke battet, og Mark har arbejdet uafbrudt på det her i halvanden år. Og da han så kommer derned og får det her at vide, og han prøver ihærdigt at forklare den anden træner, han prøver at høre her, Juan Mar siger det her, og den anden træner, nej, nej. For Juan Mar var ikke til stede på daværende tidspunkt, så han sagde til Mark, Mark, du skal prøve at dyrke det her og træne det her. Og der var Mark tæt på at rive hovedet af, rive hovedet af træneren. Marks yndlingsslag må være en... jeg står mellem en blød bandeja eller en baghåndsvolley. Jeg må gå med baghåndsvolleyen. Jeg tror, baghåndsvolleyen er hans favoritslag. Det er hans go-to, og han synes, den er fed, og han slår den rigtig godt. Mit yndlingsslag på paddlebanen. Jamen, jeg kan godt lide at lave stopbolde. Jeg kan godt lide at slå bandeja. Jeg kan godt lide de flade slag ned bagved, men mit favoritslag må stadig være, og er stadig, baghåndsvolleyen. Jeg tror, at Marks yndlingsherrespiller er Sanjo. Jeg ved, at han rigtig godt kan lide den måde, han spiller på. Jamen, han har rigtig god ro, når han spiller, men samtidig laver en masse finurlige, teknisk svære ting. Og bare generelt har et rigtig lækkert touch og spiller rigtig lækkert. Så jeg vil sige Sanjo. Min favoritspiller på herresiden må enten være Martin Dineno eller Sanjo Gutierrez. Og valget står imellem den fornuftigt spillende og altid fightende Dineno. Eller troldmanden med de gode hænder og lidt mere flair, Sanjo. Og når jeg sidder uden for banen og skal beundre de to højresidespillere, så tror jeg, at min favorit er Sanjo. Det er det, jeg går med. På damesiden er jeg ret sikker på, at Marks yndlingsspiller er Alejandro Salazar. Vi har tit snakket om, at jeg godt kan lide Gemma, han godt kan lide Salazar. Hun er virkelig, virkelig dygtig. En komplet højresidespiller i mine øjne, så jeg siger Salazar. Min favoritspiller på damesiden må være en, der har lidt X-faktor, noget personlighed, en, der har en stærk udstråling. Så der går jeg med Bea González. Selvom jeg også sætter pris på for eksempel Alex Salazar, som er en massiv højreside, højrehåndet spiller, så vinder Bea på personlighed. Det, der kan få Mark fortil på paddlebanen, det er i hans øjne dårlige forhold. Det er dårlig lys og dårlige ruder. Mark har jo til tider selv været ude at puske glas til turneringer, fordi han ikke synes forholdene er gode nok, så det må han jo gøre, hvis det ikke er efter Marks standarder. Og lyset, det er desværre ikke så meget at gøre noget ved. Det, der kan få mig på tilt, det er jeg ikke stolt af, men det er, når jeg føler, at omstændighederne og forholdene ikke er 100% til min fordel. Det kan være underlag, glas, vejr, alle mulige faktorer, som man ofte ikke kan kontrollere, og som der ikke bør betyde, at man går på tilt. Men det er måske min svaghed. Marks største paddeldrøm er at slå Simon Vaske sin kryds. Nej, jeg tror, at Marks største paddeldrøm er noget lige min. Måske sigt lidt højere og så kontinuerligt spille Main Draw World Paddle Tour. Blive en fast del af Main Draw, vil jeg sige. Ja. Min største paddeldrøm, det er at spille EM på dansk jord og slå Sverige. Jeg tror, Mark synes, min største styrke er måske min rolo. Min stuperolo. Nej. Vi har arbejdet en del på volleys og overhead. Jeg tror, han vil sige Viborg måske. Ja. Jeg synes, han er rigtig stærk mentalt og har derunder en rigtig stærk vinderattitude. Men jeg synes måske, hans største styrke, det er sådan
hans naturlige flair og hans naturlige power i paddelspillet. Det er mit svar.